Velkommen til julen på Vores Vej. Det er den 13. december. Og Emily, hvad har du til os i dag? Jamen, jeg har taget vores allesammen yndlings december ting med igen i dag. Og det er vores højt elskede julekalender med 24 dage af tro, håb og kærlighed. Og lad os se, hvad der gemmer sig bag den 13. love. Det er den fineste gave. Det bliver næsten ikke mere julet. Nej. Og hvad kan du fortælle os i dag om en gave? Men det må have noget med Guds nådegave at gøre. Og hvad er det, Paulus skriver til os om det? Jamen, i Romerbrevet 6:23, der står, for syndens løn er død, men Guds nådegave er et evigt liv i Kristus Jesus, vor Herre. Er det ikke fantastisk at tænke på, at vi fortjente døden på grund af synd? Men vores far i himlen, han elskede os så meget, at han var villig til at give os den største gave nogensinde, Jesus Kristus. Og i Jesus Kristus har vi fået Guds nådegave, et evigt liv. Og med det, så vil vi gerne velsigne jer alle sammen den dag, at må Herren Jesus nåde, Guds kærlighed og Helligåndens fællesskab være med jer alle. Og så er der ikke mere at sige, end at huske på, at det her det er en tid med gaver, og ikke mindst den helt store gave, gaven fra Gud. Så husk på det i den her tid, og vi vender stærkt tilbage i morgen. Vi ses.